kan man lave sådan en skøn dag som i dag? Lad os finde ud af det, men der er kun én måde at gøre det. Hej alle sammen. Nu er vi endelig kommet i gang med en ny serie, som hedder mig, hvis redigerer mine videoer. Men det er ikke hver gang serien kommer ud, det er bare lige i dag, du ved. Og nu gider jeg ikke have kamera sidder sådan, for nu skal det så sådan, at jeg ikke har mit elløb. Det skal blive populært. Kan du se mig? Ja. Nå, i dag skal vi have en meget god snak om Silas. Ja, den populære YouTuber. Ej, okay, det er ikke faktisk ikke det. Men den her video skal handle om, lad lige være om det, at vi skal smage på forskellige ting, jeg aldrig har smagt på før. Ja, jeg går i gang nu. Og det første vi har er den her, den originale. Okay, måske er den her serie en børneslikserie, hvor man ser alle de ting, man spiser som en lille. Først har vi den her. Den spiser man altid, og vi rater selvfølgelig fra børn til nu, om de er blevet bedre eller dårligere. Så 3, 2, 1. Ikke? Nå. Altså, det er meget det samme som dengang, men 7 ud af 10. Ja, 7 ud af 10. Går vi til næste, mest originale, det hele. Lava. Det er selvfølgelig candyflossene. Originalt. Alle smager det. Hver dag. Ej, okay, nok ikke hver dag. Men nogle gange. Så vi siger 3, 2, 1. Det er meget det samme. Det er meget sukkeragtigt. Men jeg elsker smagen, så 9 ud af 10. Har vi mere? Nej. Men jeg vil også gerne sige tak fordi I så med. Vi ses.